Hej, her kommer en lille video om, hvordan man som elev, der skriver SRP, kan bruge Google Drive til at kommunikere med sin vejleder i vejledningsprocessen og skriveprocessen, mest vejledningsprocessen. Vi starter her på vores EduLife forside, så klikker vi ind på vores Google Drev. Det vi så gerne vil lave, det er først en mappe, vi kan dele med vores vejleder, hvor vi kan kommunikere og lægge tekster for eksempel, og vi har også en skabelon, vi vil have kopieret derind i forhold til vejledningen. Så den starter med at kalde SRP, og så sit navn, så man er service-minded, sådan så læreren kan se, hvad man er. Så opretter jeg sådan en mappe. Når jeg har gjort det, så vil jeg gerne dele den med mine vejledere. Det vil sige, der skal man selvfølgelig vide, hvem ens vejleder er. Så kan man så sætte dem på, når man ved det. Og de kan godt stå til at kunne redigere, så kan man bedre samarbejde. Så kan de også lægge tekster op i mappen. Godt, så skriver vi lige, at det her er bare en test til dem. Bum. Okay, så har vi så en mappe. Udover det, så har vi lavet en skabelon til SRP-vejledning. Den er delt med jer alle sammen, så I kan finde den enten under mit drev, eller delt med mig, eller man kan søge den frem. Den hedder skabelon til SRP-vejledning. Den vil vi gerne starte med at lave en kopi af. Så det gør vi. Så trykker vi find. Den var der. Den vil vi så gerne have flyttet ind i vores nyoprettede mappe. Så vi højreklikker, flytter den til. Og så skal vi så lige finde vores SRP-mappe. Vi kalder den SRP. Der. Den er tom. Flyt hertil. Ja, det er fint. Sådan. Nu har vi så kopieret skabelonen ind til vejledningen, og den kan man så gå ind løbende og udfylde til hver vejledning, så ens vejleder kan følge med i, hvor man er i processen. Og så bliver alt godt.